ind i livet. Og det kommer jeg til at dele lidt med jer, eller med om nu, fordi at de havde faktisk ønsket, at selve barneværelsen skulle indeholde deres fortælling om, hvordan Atara kom til verden, fordi det var så særligt for dem. Og det er jo ment som opmuntring og trosopbyggelse for jer, der måske også står i en svær situation, hvor man kan komme til at tvivle på livet. For der skete det, da Ninebra, hun er 5 måneder henne og skal til sin sidste scanning, så kommer hun derop, og så får hun at vide, at lille Ataras nyre fungerer ikke, så de anbefaler, at hun får foretaget en abort. Og der er Ninebra meget klar i mælet. Hun siger meget hurtigt, det kommer ikke til at ske. Jeg tror på en Gud, og jeg tror på en Gud, der kan skabe mirakler, også inde i min lille pige i min mave. Og der sker så det, og det er så nok grunden til, at vi har Josef med heroppe i dag, det er, at de kommer så til gudstjeneste her i Citykirken, og under lovsang så oplever Josef at få et ord om, at han skal slå op i Zakarias bog i kapitel 4. Og hvis I ikke lige umiddelbart kan huske, hvad der står her, så er det faktisk, det handler om et syn, som profeten Zakarias får, hvor han ser en guldlysestage bestående af 7 olielamper, og de her olielamper, de bliver ligesom, der bliver tilført olie til dem fra 2 oliventræer. Det er sådan en vision, han får. Og det billede, det sætter sig ligesom fast på Ninebras nethinde, så hun går hjem, og så tænker hun, det der billede, som min svigerfar fik, jeg bliver simpelthen nødt til at se, hvad det handler om. Og det hun så finder ud af, hun finder et billede af de her 2 oliventræer med lysestagen, og undersøger lidt, hvad handler det her om? Jo, det handler om, at hele temaet for Zakarias tjeneste faktisk var genopbygning eller genoprettelse. Det handlede helt konkret for ham om, at han blandt andet havde vision for, at Jerusalem skulle genoprettes, Jerusalem skulle genopbygges. Fordi det hun finder ud af, det er jo, at de 2 oliventræer og lysestagen, der er forbundet i hende, da hun ser nyrerne være forbundet til blæren, så tænker hun, det der, det handler om mit barn. Det handler om, at det billede, som min svigerfar får, det kan jeg overføre til mit barns nyre og stå fast på, at ligesom i den vision derovre, så skal mit barns nyre også genoprettes. De skal også genopbygges, og det giver Ninebra og Martin en fred i, at alt er godt. Gud har styr på det, og de er helt trygge ved, at det her, det skal nok komme til at gå godt. Og det gør det. For et par måneder senere, så kommer Atara til verden. Og ja, der er noget på hendes nyre, men det er ikke noget, der kræver hverken medicin eller behandling. Så Gud gjorde et mirakel allerede i Ataras liv.